Nu kommer vi til de brunede kartofler, og det ved jeg, at der er mange, der synes kan være svært. Det er det overhovedet ikke. Jeg vil bare anbefale jer at lytte godt efter, fordi det er virkelig, virkelig ikke specielt svært. De små kartofler, der følger med i pakken, vil jeg anbefale jer at koge allerede dagen før, ellers gør det tidligt om morgenen, fordi de er bare meget nemmere at arbejde med, når de er blevet kogt, pillet og kølet af, inden man skal til at tilberede dem. Så lav den gerne dagen før, så har du også lidt mere ro på til selve julemiddagen. Så for at koge kartoflerne i rigtig, rigtig godt saltet vand. Mere salt, end du tror, der skal i. Det er simpelthen... Det betaler sig og smager godt, når du kommer til det endelige resultat. Sukker på panden. Til den her opskrift har jeg omkring 125 gram. Jævnt lag ud på en pande her. Jeg har varmet panden op til det, jeg kalder medium til høj varme. Det er et sted mellem 180 og 200 grader. De færreste har sådan en temperaturindikator på deres komfur, men omkring de 180-200 grader, der skal vi op, sådan så sukkeret stille og roligt vil begynde at karamellisere nu. Og nu skal man bare have tålmodighed. Man skal ikke begynde at stå og skrabe og røre i det her. Det skal bare stå lige så stille og smelte. Og når det så er blevet karamelliseret, så tilsætter vi smøret. Men det her det kommer til at tage et par minutter, så stå og kig på det. Nyd synet af sukkeret her, der stille og roligt laver sig om til karamel. Når sukkeret begynder at karamellisere her, så kan du med fordel begynde at sætte en lille smule cirkulation i panden, bare ved at ryste den en lille smule frem og tilbage. Det er en dårlig idé at tage en palet og begynde at skrabe og røre i det, fordi det der sker, det er, at halvdelen af din sukkerkaramel, den sidder simpelthen bare fast på paletten. Så undgå at stikke noget som helst derned i, bare sæt lidt bevægelse i panden her, så får du faktisk det bedste resultat. Og nu kan man godt se, at karamellen begynder at brune her, så kan man lige vippe den sådan lidt frem og tilbage, så man får fordelt det hele og får det hele til at karamellisere sådan her. Og vi sætter den ned igen og venter endnu. Vi skal selvfølgelig passe på, at karamellen ikke bliver for mørk, men den skal altså også karamellisere, så have god tålmodighed, medium til medium hård varme, uden at den er for varm, og så hellere bruge et par minutter på, at det lige kommer op og bliver godt karamelliseret. Og hvis ikke det hele det er opløst, så gør det heller ikke noget, men det er vigtigt, at langt den største part af sukkeret, det er blevet til karamel, inden vi går videre. Så have tålmodighed med det. Nu er karamellen klar til, at der kommer smør på. Man kan se, at det bobler stille og roligt. Det må helst ikke ryge. Det skal være lige sådan på rygepunktet, sådan så du får god karamellisering, uden at det bliver for varmt. Og så tilsætter du smør til panden. Og til den her opskrift med 125 gram sukker, der tilsætter du 50 gram smør. Og det kommer på nu. Smøret skal have lov til at bruges op her, og der tager du bare sætter cirkelbevægelser i gang her. Jeg kan lige hjælpe lidt på vej sådan her. Så nu skal smør og sukker sådan integreres på den her måde. Så snart smøret er smeltet, tilsætter du dine pillede kolde kartofler. Det er faktisk en god idé at putte dem på, mens de er kolde. Det gør lige, at sukkeret får et lille chok og klæber sig godt omkring kartoflerne her. Så på med dem nu. Og pas på, karamellen er varm omkring de 200 grader. Sådan der. Og her er det altså igen vigtigt at væbne sig med tålmodighed. På det her tidspunkt af middagen er der jo mange ting i gang, og man har måske en lille smule sved på panden og stress på. Men jeg anbefaler simpelthen, at I har tålmodighed og venter. Lad være med at stikke med en palet eller noget som helst ned i kartoflerne. Lad dem stå her. Og det eneste, du skal gøre, det er at sætte en lille smule rotation i gang i panden her, sådan så smør og sukkerkaramel stille og roligt sådan bliver emulgeret og bliver til en masse. Vi skal jo ikke stege kartoflerne her, vi skal sådan have dem til at blive sukkercoated. Og det gør vi simpelthen ved at lade dem stå her stille og roligt. Og hvis du før havde medium til høj varme, når du nu er nået til det her punkt her, så kan du godt skrue en lille smule ned for panden. Jeg skruer ned til sådan medium varme, og nu skal de altså bare stå her 6-8 minutters tid, mens de karamelliserer. Og så kan man lige vende rundt her. Hvis man kan lave tricket, som jeg gør her, så er det selvfølgelig det bedste. Det er ikke alle, der har hverken
mod eller evner til at vende på den måde, og så kan man altså godt stå og vende den stille og forsigtigt med en palet eller med en pincet eller hvad man nu har, men pas på ikke at komme paletkniv ned i smøret, fordi alt det gode stads, det hænger bare ved. Hvis I kommer tæt på her, så kan I næsten se, hvordan sukker og smør begynder at blive til en homogen masse. Der nu, før var den sådan lidt skilt, der var lidt olie eller lidt smør og lidt sukker, men nu er du altså ved at være der, hvor at, det er en homogen masse. Skruer du ned for temperaturen igen, ned til sådan en medium, lidt lavere temperatur, og så er det ellers bare at ryste rundt her et par gange. Og nu kan I godt fornemme, hvordan sukkeret begynder at klæbe sig fast til kartoflerne, og nu er det altså ved at være tæt på, at vi har dem. Inden man er færdig med kartoflerne her, så skal man dog huske endnu en gang at give dem lidt salt. Karamel og salt, det er simpelthen det, som englænderne kalder marriage made in heaven. Det smager bare helt fantastisk og komplementerer hinanden. Så hvis du glemmer at putte salt i karamellen, så bliver det en fad fornemmelse. Husk salt i de sukkersaltede kartofler her, og så er det ellers bare vende rundt nogle gange, til man sådan opnår den her coating. Man kan godt skrue ned nu, hvis man ikke er helt færdig med alt det andet, så skru helt ned fra panden, lad dem stå sådan ved svag varme, helt, helt svag varme, på, hvis du har et komfur, der går fra 1 til 10, omkring 2, og så kan de sådan set godt stå her på eftervarmen og holde sig ind til du er færdig med at lave din sauce og lune din rødkål og skære anden osv. Men nu er de sukkerbrune kartofler færdige og klar til at blive serveret.